dyrlun og eldri. Og ham der på dyrlun, han jo ikke så sej. Det jo meget sejere end det kæmpe kvej. Og vi er pæn. Med solbriller, briller, briller på. Nej, vent lige. I er ikke seje kunder. Tag solbriller på, hvis du har nogen. Hvis ikke, så gå ud og køb nogen. Og nu hælder vi iskoldt vand og lidt æblejuice ud over os. Der er så Fanta Exotic. Vi sejrer end dig og hele din familie dig. Det er iskoldt nu. Fordi vi har hørt vores sang.